халуумеэккат уллум тиссимпаа таллимаани кисимииппунга кисимиивиппун олкақинералуаакку нуниффисоқартингиннак таммаавиппара сумииккалуарнерпа аюнгиларм уа ааллартииннассаанга уллум кисимииккалуарм соқутаанги та сорпалуттум та такулаа сорпалуттунгуна ман ааласориуссу хай ипииллунга таммаавиллут юлеруффаарпу такунгитсуусал хайя таканна сумқанусуллут таммарави нэлу матук исералуарпи исертарфитсигу имаарлап анаккуараммин исертарфик исералуарпун уа эққаамангила пилериаллари тунуанил анисиннааюннаарлутул қуянам утеққиттунга тассами уллум имааллаа такусасау имааттуссават таагуссават уллум такуссаварпут Eva, Jeremias, Peter, Valdemar, Sofus, Frederik, Gus. Aha, Kina. Tässä kaptajn Gus aterpas. Kaptajn Gus atersu. Assakakka ateqarsimam. Iltaagularik atit. Atikka. Ilkun ater. Atikka Charlotte, Ane, Cecilie, Ellen, Esther. Kisiansikam taasarpaan Oqaleruttorlung soomsikam ateqar. Su atik ilas atorn ajorpa. Illim atitit Ikittum. Olga, Kirstina, Eleonora. Tassa. Morsved. Nielsen. Uamnakkateqarpun. Kisianpingasuinnaappu. Ta atiu taaqqimalaarlugi immaqa юулеруффаапуумииттут исииннаалаагутсиг таалу кууси атерпассуи тамаавитта писарнааққиссаассава иликкасанерп уа иннагаарусуппугус уа ингиссаангаа Dejligt vejr. Gamle pøs. Pøs. Dejligt vejr, gamle pøs. Nu skal vi to over til Græs og se, om avisen er kommet. Den kommer! Sådan en! Fuld kraft frem! Stop!
Hold kraft tilbage! Stop! Hold kraft frem! Jeg skal så sandt, jeg hedder Evald Jeremias Peter Valdemar Sofus Frederik Gus. Tag den landkrabbe med vinge... Sådan! Komme her og vælte Gertrud, sådan en landkrabbe. Ja, kom så, gamle pøs. Så går vi op til Græs og henter avisen og får en kop. Sådan en landkrabbe! Komme her og vælte Gertrud! Dag, Gus. Sikkert humør, du er i. Ja, sådan en landkrabbe. Han væltede Gertrud. Gertrud? Jamen, han hedder da Pøs. Nej, det er jo ikke Pøs. Det er jo Gertrud. Galionsfiguren. Galionsfiguren. Nå, den der statue. Nej, det er en galionsfigur. I gamle dage havde vi galionsfigurer foran på skibene. Det har man ikke mere. Se nu den færge. Er avisen kommet? Ja, kom bare ind. I mine unge år. Men det gør ikke Ja, det var avisen. Let brise til Nordøst, gamle pøs. Ja, men nu går jeg ud til låsen og læser avisen. Let anker, gamle pøs. Mor, jeg går lige med de andre. Hvor skal du hen? Jeg skal bare over i HH. Hvor er det? Det er en hemmelighed. Nå, Ja. Og så tager du pænt mod besked, mens far er ude og sejle det store skib gennem den smalle rende. Farvel, far. Mari. Sydøst 4 til 6. Dieselvejr skifter. Farvel, far. Hele hestepær. Farvel, far. Nu taler du pænt, fordi nu kommer kaptajn Gus. Kaptajn Gus, hele hestepær. Goddag, far. Goddag, mig. Er låsen hjemme? Goddag, far. Kaptajn Hestepær. Mari. Sydøst 4 til 6. Dieselvejr skifter. Nå, hestepær. Goddag, kaptajn. Nå, Nu goddag, lås. dejligt vejr. Sydøst 4 til 6. Dieselvejr. Hele hestepær skifter. Jeg synes, du snakker meget om hestepær i dag. Og det er børnene. Hun lærer så meget af børnene. Nå, Dejligt vejr i dag. let brise til Nordøst. Ja, det er vel ikke som i gamle dage. Nej, der var der storme til. Jeg kan huske i 24... Hele hestepær. 24 hele hestepær. Skifter. Ja, det var... Nå, men jeg må se at komme ud. Farvel så længe. Ja, god vind. Farvel, far. God vind, far. 24 hele hestepær. Skifter. Altså, den papegøje bliver værre og værre. Kom nu, gamle pøs. Jeg stamper uden fod. En tomat, ris og blod. Og en gamle gulerod kan du få. For en krone. Jeg stamper uden fod. En tomat, ris og blod. Og en gamle gulerod kan du få. For en krone. Hej! Jeg stamper uden fod. En tomat, ris og blod. Og en gamle gulerod kan du få. For en krone. Hele hestepær. Gulerod. Dag, Gus. Er du vred, Gus? Hvorfor det, din hønæse? Dag, Pøs. Din sønæse. Læser du? Hvad, Gus? Læser du? Hvem, mig? Kan Pøs godt læse? Nej. Der er de andre. Vi leder efter dig, Gus. Han er her!
Hvad er der? Vi skulle spørge dig om noget, Gus. Om hvad? Om hvordan vi finder skatten. Ja, hvordan gør vi, hva'? Øh... Ja, vi vil altså gerne vide, hvordan man bruger sådan et skattekort. Nå. Jo, se en gang. Ja, jeg tror simpelthen, det var på Ny Guinea. Der skulle jeg engang finde en skat. Se, jeg tog kortet. Hvor er kortet? Her. Tak. Så holdt jeg kortet foran mig, og så gik jeg 8 skridt frem. Så drejede jeg mod ost. Det betyder mod øst. Shhh. Okay. Mod ost. Og så gik jeg 35 skridt fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... Og hvad så? Shhh. Okay. Ja, så tror jeg nok, at der stod et træ. Se, det kravlede jeg så op i. Var skatten så der? Næh, det må jeg grave ned et andet sted. Hvad skal vi så gøre? I skal gøre det, der står i skriften der på kortet. Hvis nu der står, gå 8 skridt frem, så går man 8 skridt frem. Og så... Altså, hvad står der? Der står, ansigtet vendt mod den vaklende ost. Tog jeg den tredje regnet fra ost. 7 tommer nede er godt begyndt. Skrinet er spækket med stor ulens yndt. Kan I finde ud af det? Jamen, I hørte jo selv, hvad kaptajn Gus sagde. Han holdt kortet foran sig. Sådan. Og så gik han 8 skridt fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sådan. Og hvad var det så, han gjorde? Så drejer han mod øst. Det er der, solen står op. Sådan. Og hvad så? Så gik han 35 skridt fremad. Ja, det er rigtigt. Altså, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvad nu? Nu kan jeg ikke komme videre. Hvad nu? Du kan bare gå igennem forretningen, ikke? Kom. Ja. 8, 9, 10. Goddag. 11, 12, 13. 14. Farvel. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Du har revet dine bukser, Anton. Det vil jeg godt. Så bliver mor gal, kan du tro. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, Anton. Jeg ved det godt. 34, 35. Her skulle stå et træ. Jamen, har der ikke noget træ? Jamen, han sagde, at han kravlede op i træet. Det var mærkeligt. Er du sikker på, at du drejede mod øst? Ja, helt sikker. Ja, nej, ikke helt. Vi prøver igen. Kom, nu er det mig. Jeg holder kortet foran mig. Sådan. Og så 8 skridt. 1, 2, 3, 4, 6. 5. Hvad siger du? 5. Du sagde 1, 2, 3, 4, 6. Jeg sagde 5. 1, 2, 3, 4, 6, 5, 7, 8. Du sagde... Skidt med det, han talte til 8. Hvad er der nu? Ikke noget. Nej, jeg gider ikke være med mere.
Så skal du dreje mod øst. Jeg gider ikke være med. Mod øst, det er den vej. Nej, det er den vej. 1, 2, 3, 4, 6, 5. 57, 58, 59, 60, 61. Og så gravede jeg ned, og der var skatkisten. Skatkisten med alle guldpengene i. Den var jo tom. Ti, 11, 12, 13. Nå, men gamle Pøs og jeg, vi skal jo ind og købe kødben til hende. Kom, gamle Pøs. Men gør I nu bare, som jeg har sagt, så skal I nok finde skatten. Skulle vi prøve, om vi kunne finde skatten? Vi skal bare begynde med kortet i hånden, og så skal vi gå 8 skridt fremad. Vi er begyndt. 20, 21, flyt dig. 22, 23, 24, 26, 25. Her. Det er her. Jamen, der er ikke noget træ. Hvad kalder du så det? Et plankeværk. At det måske ikke er træ. Det er her. Er det plankeværftet? Nej, det må være her. Vi skal klatre op ad plankeværket. Det var ikke der. Inde i skibsværvet. Skibsværket. Nej, det hedder skibsværftet. Mor kaldte. Du har ravnet dine bukser, Anton. Der. Ved jeg godt. Mor bliver vred. Kom. Hej. Hej. Jeg gemmer kortet det hemmelige sted. Okay. meeqqeerinarsuutert аллангертилаарсимава тассами иа уумаа qantaallaqarpa наатитаат оқунникуут алерсикуут алинникуут орсорлу сианнико акеқарпоқ 1 kroner kaptajn kuusi ilisimasartaalltaanna иа soorun meeqqerinarsoqatiin ajoraimma ассук иммаа нуаннераваллаангаммассуут ассуки еринартараама таакку инерсимас еринарсулаассаалу аамтаан оқалуусериа таак утоққартаас тусаавиу силассақ суу марлукасиуллут силатаан оқалууппут имаат қану китсеқартигалутит амуу китсеқарнертик силассақ аалиангертарпаа ида тассами таамат утоққаа аам оқалуттартусаас таамаатерумас масалерсимаусила сиаллерлуни
ina Tussam siafilissaa. Mm. Masannartuliulissaaqo. ila Taamaqalu. tisoqalu Meeqqapaasiniara tusaaviu kaptain kuus oqaluukka qanu isilluttaakua illernertut. ia Nassaasinnaanерлу. oqaluttuaqilaaria Taa ila aamam nalunassaqiammeeraallun taamaat eqqumiitsoruussuaq oqaasertalli tigulluila. Taamatu immussuarmu uppeqqajaas sun ingerlassa sunaanila. uffam Kisia kaptain kuus qanu maa akigaa. kaptain kuus qanga nammin eqqinerlerami oqaaserisartagaagu ukuupput siumut arfinerpingasut alloriaruit kangimut 35 alloriaruit taava orpimmut qaqissaat Tassaasimavataa. nassaasimut Tampaassiva. sommita ayussusil Neriussaum юуллертиннау меэкъинассаарissagailla. illa nissiaraati oqaluuserinarti kuuyuippagu Тассама nissiaraati aamarin иппассарлуун самминни. эққисиулли тусарнааруйорпаатигу санитсин Хо. атисаа иммаасисораатимин туллуарпаллаангиккулу оркисиин аси таамкусанартиал лунсисорариассава. Иммақалуун аамилаатуу паарлааттарсиннаа. илууммумми итсисоқат иммаамааннактиориару Ия. аа Тааннивиарлиарта ингиллуни тутту амиан. тутtu аммия эққиссиуллун қисиуллун ингиллун таамкусанартиисун ингитсериарлуу атисақарлу. эринарсулаат эринарсуумми аа ниссиаққан тунгасун ниссиаққам тунгасин эринарсуумми эринарсорусуппуга. ила таанама налунгисарпут qanammaa ааллартиттарпа ниссиақати исаликасеқат ааримми исаликасеқат аппаалартуник наасаликасит уумили пилеруйуссуит ниссиаратингуара умеқангитсунгуа qitsuutinguani tigullugu Tippa aiaq. Kukungaya. Uutta puilaarsugut apkisiin ayungita ida. Ja. Ayungita.